Jeg hedder Sanne Troelsgaard. Jeg spiller forward. Jeg spiller ytterback, og jeg spiller kant. Det bedste ved at spille fodbold, det er at vinde, og så er det med at få nogle gode holdkammerater, som jeg elsker at spille sammen med. Det værste ved at spille fodbold, det er, når jeg taber. Jeg er verdens dårligste taber, og så kan jeg faktisk være sur i to dage efter, jeg har tabt. Drømmen, det er at spille en Champions League-finale med FC Rosengård. Fordi at det er en klub med ambitioner, det er en topklub i Europa, og så ligger det nær Danmark, og jeg kan godt lide at tage hjem til min familie, så det er alt i et. De bedste minder, det er for 4 uger siden, der stod en EM-finale nede i Holland, så det er de bedste minder, jeg har med det danske landshold. Jeg hedder Sanne Troelsgaard, og jeg er fodboldspiller.